Vi har været ude på Vestbyens Børnehusstadion, hvor vi har interviewet Sarabs og Hind og Hardy Larsen. De fortæller lidt om, hvordan de har det ved at være i praktik derude, og hvorfor de har valgt det. Jeg synes, det er sjovt at arbejde sammen med de små børn, og jeg synes, det har været spændende. Nej, det synes jeg ikke. Jeg vil hellere være en anden i stedet for at være pædagog. Jeg håber, det er godt at blive rimelig kedeligt. Fordi jeg synes, at alle andre bliver rimelig kedelige, og jeg gider ikke til at tage røv på gamle mennesker.